sige, at kurdernes liv i det sidste er blevet meget politiseret. Så alt, hvad kurderne har, kulturelle aktiviteter og bare almindelige daglige aktiviteter, de foregår ifølge deres politik og deres, hvordan skal man sige, deres liv, som er i det sidste er blevet meget mere politiseret. Men faktisk Lavros handler om meget nytår. Selvom i det sidste, som Lavros er blevet til en frihedsdag eller en kæmpe dag, hvor kurderne prøver at vise, at de har fast med deres traditioner, og de vil blive holde med deres traditioner, indtil de opnår deres ret. Velkommen til Lavros-festen. Jeg vil ønske jer glæden i Lavros på vegne af KMK, Kurdistan Nationalkongresse. Det er meget vigtigt for mig at sige, at kurdernes kamp for rettigheder aldrig nogensinde skal blive en kamp mellem almindelige kurder og almindelige tyrker, mellem almindelige kurder og mellem almindelige perser, og mellem almindelige araber og almindelige kurder. Det her handler om en kamp mellem det frihedselskende folk og nogle undertrykkende fascistiske regimer. Den kamp vil kurderne vinde, det er overbevist om, uanset hvor lang tid det går. Det er jo der spiller svært, og det er